Jeg vil vise, hvordan man på den flotteste måde samler masker op under et ærmegab, når man skal strikke ærmet, når man laver en top-down trøje. På den her model af en lille børnetrøje, der skal jeg kun samle 6 masker op. Men når der står i min opskrift, at jeg skal samle 6 op, så vil jeg altid samle 2 masker mere op. Fordi så laver jeg ligesom en sammenstrikning på første omgang, efter jeg har samlet op. Jeg tager mit garn, og så der hvor jeg starter med at lave nogle masker, det er egentlig i kanten her ved samlingen mellem ærmets masker og så ærmegabet hernede. Jeg tager i siden ind her og samler den første maske op. Og så samler jeg en til op her også. Nu kan jeg så begynde at se, hvor mine masker vender. Fordi det man skal tænke på, det er, at masker er jo vejer. Og så kan jeg se, at det der er en rigtig maske. Der har jeg samlet en op. Så går jeg helt herhen og samler den næste op. Og så for at undgå, at mine opsamlingsmasker der bliver synlige, så går jeg altså et stykke ned under. Nu har jeg så 6, 7, og så den sidste, den tager jeg så herovre i siden. Så har jeg 8. Hvis I kigger nu, så vil I kunne se, at de masker, jeg har på pinden nu, laver en fortsat strikkelinje op fra det er strikket fra nu. Og det er det, der gør, at de kommer til at sidde flot. Hvis man kommer til at lave dem i mellemrummene, så bliver maskerne forskudte i forhold til det, maskerne sidder på selve kroppen. Nu er jeg så strikket første omgang, og vil lige vise, hvordan jeg får taget de 2 masker ind i siden for at undgå hullerne her ved opsamlingen. Jeg har min sidste maske på selve ærmet, og den sætter jeg lige over, så den sidder sammen med de 8 masker, jeg lige har samlet op. Og så starter jeg med at strikke de 2 sammen. Og så strikker jeg så de næste opsamlede masker. Og så den sidste maske strikker jeg så sammen med den første på den anden side af ærmet. Det gør, at jeg ligesom har lukket de eventuelle huller, der kan komme, når man samler masker op under et ærmegab. Så synes jeg har løst det problem. Nu gør jeg så det, at jeg sætter en markør i midten her, og så er det ligesom det sted, hvor jeg laver mine indtagninger på ærmet fremover.